Sådan ord. Hans og sin. Man bruger hans, når det er en anden person end sig selv, og man bruger sin, når man gør noget selv. For eksempel, han tog hans sko, og hun tog sin skotaske. Hvis man tager noget til sig selv, så skal man bruge s som i sin. Man kan også godt tage fejl af nogen og nogle. Nogle bruges, når der er snak om et menneske, og nogle, når det er om ting eller andre genstande. Og et eksempel, det kan være, at nogle af børnene var i børnehaven, eller nogle af tingene lå på gulvet. I ad eller af, så bruges ad, når det er langs med noget, imod noget eller igennem noget. Af det bruges, når ad ikke bruges. For eksempel, pigen gik hen adgangen, fordi hun går hen langs med den, og hun havde fået et brev af ham. Synes og syntes. Synes, det bruges, når man skriver eller taler i nutid, og syntes, det bruges, når det er datid, eller andre tider end nutid. Det kan fx være, jeg synes, det var en flot kjole, eller han synes, det var sjovt at løbe i går. Og lægge. Lægge, det bruges, når et menneske eller en ting er i stillestand, og lægge bruges, når der er noget, der er i bevægelse. Et eksempel kan være, katten ligger og sover, eller drengen lægger blyanten på bordet. En huskeregel kan være, at når man skal bruge, eller når der er noget, der er i stillestand, så bruger man i som i stille, og hvis der er noget, der er i bevægelse, så bruger man a som der er i bevægelse.